Velkommen til de EU-aktuelle nyheder, som i denne uge kommer i en særudgave. Som du kan se er det her optaget på Christiansborg i Dansk Folkepartis gruppeværelse. Og det skyldes, at jeg, mens du ser det her, holder pressemøde på Folkemødet på Bornholm. Der annoncerer jeg, at jeg bliver Dansk Folkepartis spidskandidat ved næste års EU-parlamentsvalg. Og hvad er melodien herfra? Ja, det er mere violinspil, fuldstændig som på Titanic, mens vandet fossede ind. Kære Helle Thorning-Schmidt, velkommen til EU. De sidste 4 års arbejde i EU-parlamentet har budt på mange vigtige udfordringer. Ikke mindst arbejdet med at holde de forhærdede EU-tilhængere op på deres løfter, når det kommer til, hvor EU bevæger sig hen. Men også spørgsmålet om, hvordan EU bruger sine penge med frås og svindel osv. har været en vigtig sag for mig. Imidlertid har arbejdet også budt på spændende parlamentariske udfordringer. Eksempelvis har jeg arbejdet med implementeringen af retsakter inden for indre marked, med EU's budget og med, hvordan EU's domstol skal være organiseret. EU befinder sig ved en skillevej. Enten kan vi gå i retning af Barroso, som ønsker en føderation for Europa, eller vi kan vælge den vej, som den britiske premierminister David Cameron har lagt for dagen. Han taler om et fleksibelt samarbejde, hvor hvert land for sig afgør, hvor man ønsker og hvor meget man ønsker at samarbejde. Jeg ønsker, at Danmark får suverænitet taget tilbage fra Bruxelles. Danmark skal holde sig så langt væk som overhovedet muligt fra europrojektet. Vi skal ikke med i en finansunion, vi skal ikke hæfte for de sydeuropæiske landes gæld, og vi skal ikke være med i en bankunion, som gør, at danske banker skal betale for sydeuropæiske banker, der går ned. Men også på indvandringsområdet er den her valgkamp vigtig. Dels skal EU ikke tage sig af vores udlændingepolitik, det skal alene Folketinget tage sig af, men dels skal de mange problemer, der er skabt efter østudvidelsen, også løses. Her tænker jeg både på illegal indvandring fra Østeuropa af kriminelle tyvebander osv., men jeg tænker også på de problemer, der er opstået på vores arbejdsmarkeder, som koster staten mange penge. Et andet tema, som jeg tror de seneste par uger er blevet ekstra aktuelt, det er Tyrkiet. Vi skal huske på, at EU stadigvæk forhandler med Tyrkiet, og de seneste par uger har virkelig vist, hvad det er for et land, vi taler om, og hvad det land indeholder. Jeg vil derfor sige det meget klart. Tyrkiet skal aldrig blive medlem af EU. Men derudover vil jeg fortsætte de sidste 4 års arbejde. Jeg vil stadig kæmpe imod EU's vanvittige frås med pengene. Jeg vil kæmpe for, at Danmark kan genindføre sin grænsekontrol. Og jeg vil kæmpe for, at danskerne får et stadig højere kendskab til, hvad der egentlig foregår i Bruxelles. Det kunne for eksempel være igennem de EU-aktuelle nyheder her på kanalen, men også i Europa i Flammer på Radio 24/7 og en række andre initiativer, som det er lykkedes at sætte i søen, siden jeg blev valgt i 2009. Det her valg bliver et af de vigtigste nogensinde. Det kommer til at handle om dansk selvstændighed, dansk suverænitet. EU lider af et gevaldigt demokratisk underskud. Vi skal vise EU, at vi stadig holder den demokratiske fane højt. Og det håber jeg vil ske ved, at vi igen får en høj valgdeltagelse. Uanset om du derfor stemmer Dansk Folkeparti eller et hvilket som helst andet parti, så vil jeg bede dig om at gå ned og stemme om et år til EU-parlamentsvalget. Vi skal vise EU's udemokratiske systemer, at vi stadigvæk holder demokratiet i hævd her til lands. Det næste år vil jeg være rundt på landevejene i hele landet for at mødes med jer, diskutere EU og forhåbentlig engagere jer til at stemme ved det kommende valg. Jeg glæder mig til at mødes med jer. Giv os Danmark tilbage.